Mit navn er Julius Pautøs Knudsen, og jeg går i 2H. Jeg vil starte med at kigge øverst til højre i billedet, hvor vi kan se den her model, som viser negativ feedback. Øverst i den her model, der kan vi se hypotalamus. Hypotalamus, det er det her sted i hjernen, hvor mange af kroppens basale funktioner bliver styret, og det er også her hormonet GnRH bliver produceret, som vi også kan se på modellen. Puberteten starter ved, at der sker en stigning af GnRH i hypotalamus, og stigningen af GnRH den vil så starte en øget produktion af kønshormoner, både hos piger og drenge. Men produktionen den vil først starte, når kroppen har en vis størrelse, og det er på grund af, at der skal være dannet tilstrækkeligt med fedtvæv, så kroppen begynder at danne det her hormon, som hedder leptin. Det er nemlig leptin, der igangsætter puberteten. Hvis vi så kigger nedenunder i modellen, står der hypofyseforlap. Hypofyseforlappen den bliver påvirket af GnRH'en til at producere det kvindelige kønshormon FSH. Hypofyseforlappen den sidder ved siden af hypotalamus i hjernen, og kønshormonet det bliver ved hjælp af blodet transporteret fra hjernen ned til kvindens æggestokke. Hvis vi så kigger nederst i modellen, så kan vi så se, at de to kønshormoner ender i kvindens follikel, og folliklen den bliver dannet nede i kvindens æggestokke, og det er i folliklen, der bliver produceret østrogen. Den her model den går så ud på, at folliklen den skal sørge for at producere tilstrækkeligt med østrogen. Den må ikke producere for lidt, men den må heller ikke producere for meget. Derfor, hvis der bliver produceret for meget, så sender den et negativt feedback-signal til hypofysen og hypotalamus om at producere mindre FSH og mindre GnRH, som så vil resultere i, at der bliver produceret mindre østrogen, så balancen bliver opretholdt. Derimod, hvis der bliver produceret for lidt, vil folliklen sende et negativt feedback-signal, som vil bede hypotalamus og hypofysen om at producere mere GnRH og FSH. Nu vil jeg så kigge på modellen øverst til venstre, og jeg vil starte lidt med at fortælle om kvindens første fase i hendes menstruationscyklus. Kvindens menstruationscyklus den varer i 21-35 dage, men i gennemsnit varer den 28 dage. Det kan man se her øverst til venstre i modellen, hvor der er den her blå og røde cirkel, som indikerer de 28 dage. Menstruationscyklusen den starter ved kvindens første blødning, og hun bløder så i cirka 6 dage. Det kan man også se her på modellen, hvor der er fra dag 1 til 6 indikeret med et rødt felt, som skal repræsentere hendes blødning. Imens hun er i den her første fase, blødningsfasen, vil kvinden ved hjælp af negativt feedback sørge for, at der kommer en stigning af FSH, som man kan se nederst til venstre på grafen. FSH-stigningen vil så efter 6 dage have påvirket folliklen til at producere en stigning af østrogen. Det kan man også gå ned og se på grafen nederst til venstre. Og det er også her i den første fase, hvor folliklen den begynder at blive udviklet. Det kan man så se her, hvor der er den her lille røde prik lige efter dag 1, og så igen på en dag cirka 4. Herefter så starter den anden fase i kvindens menstruationscyklus, og det er her, hvor folliklen den bliver videreudviklet, og follikelcellerne de begynder at producere det kvindelige kønshormon østrogen. Hvis vi så kigger ned til venstre i grafen, så kan vi også se stigningen i østrogen efter 6 dage. Bagefter så starter den tredje fase i cyklusen, og det er ægløsningsfasen. I den her fase der vil der blive frigivet et æg, og ægget vil så blive suget ind i æggelederen, hvis yderste ende den ligger hen over æggestokken, og ægget vil så begynde sin vandring gennem æggestokken, hvorefter det så måske kan blive befrugtet af en sædcelle. I den her fase der vil være positivt feedback, og det kan man se i modellen i midten til højre. Og den positive feedback det går ud på, at folliklen den vil sende et positivt feedback-signal til hypotalamus og hypofysen, og det vil bede dem om at mangedoble deres produktion af GnRH og LH. Den her voldsomme stigning, der så vil ske af LH, vil så forårsage, at folliklen efter cirka 14 dage i forløbet vil briste, og der vil så ske en ægløsning. Det kan man også se op på modellen op til venstre, hvor man kan se æggestokken, hvor folliklen befinder sig i, og så kan man se på dag 14, hvor der er folliklen med et hul i, hvor der er poppet et æg ud af. Herefter så vil den fjerde fase gå i gang, og den her fase det hedder lutealfasen, og det her hvor den tomme follikelskal den vil blive omdannet til det gule legeme, som jeg nævnte før, og det sker fordi at der stadig er det her meget høje LH-niveau, og LH-niveauet det vil også stimulere cellerne i det gule legeme til at producere østrogen. Det gule legeme det producerer nemlig både østrogen og progesteron. Det er også derfor, at hvis vi kigger ned til venstre på grafen, kan vi se, at progesteronen den først begynder at stige
markant efter, at det gule legeme er blevet skabt, og det er på en dag cirka 16. Progesteron den gør så, at livmoderslimhinden den vil blive bevaret, og menstruationen vil udblive. Det gule legeme benytter sig af negativ feedback, som man kan se nederst i højre hjørne, og det gør det til at få hypotalamus og hypofyseforlappen til at producere GnRH, FSH og LH. Og det har det brug for at det gule legeme kan producere østrogen og progesteron. Hvis ægget så ikke bliver befrugtet, så vil det gule legeme sende et negativt feedback-signal, som vil hæmme produktionen af LH, og det gule legeme vil så gå til grunden. Hvis det så er det her, der forekommer med, at ægget ikke er blevet befrugtet, så kan vi også gå ned og se på grafen, at der til allersidst på grafen er den her lille stigning i LH og FSH. Og det er fordi, at cyklusen er ved at gentage sig, og der er ved at blive dannet en ny follikel, som sender det her negative feedback, så processen gentager sig. Herimod, hvis det gule legeme er blevet befrugtet, vil det gule legeme bevares, fordi det befrugtede æg det vil producere det her stof, der hedder HCG, og det vil få det gule legeme til at sende det her negative feedback-signal til hypotalamus og hypofysen, som vil få dem til at øge produktionen af GnRH og FSH, så det gule legeme kan blive ved med at producere østrogen og progesteron. Og de to stoffer har livmoderslimhinden nemlig brug for, så den ikke bliver udstødt, også det som vi kender som menstruationen. Progesteronen vil også gøre det, at den vil gå ind og gøre livmoderslimhinden mere svampet, og den vil danne mere slim, så den kan modtage det befrugtede æg. Og så vil der blive udviklet kirtelvæv, og kriterierne udskiller sekret til næring til det nyankomne foster, og det gule legeme vil så blive ved med sin produktion, indtil fosterets moderkage er stor nok til at overtage produktionen, hvorefter det så vil gå til grunden.